Kender du det der med, at du er ved at lave en strikkeprøve, og alting det kører bare, det passer i bredden, og det ser godt ud, og så skal du måle højden, og så virker det bare ikke. Højden den passer ikke. Dine masker de er for lange. Så har jeg et lille tip her, der kan hjælpe dig med at stramme din rangmaske en lille smule op. Det her det er bare en lille brøkdel af det, som man kommer til at lære i min medlemsklub, som der starter inden så frygtelig længe. Men mere om det senere. Nu vender vi lige hele baduljen her, sådan så du kan få lov til at se med, når jeg strammer min vrangmaske lidt op. Så du kommer lige med herned. Sådan her. Så skal vi lige have vendt kameraet lidt. Sådan der. Godt. Og så skal jeg være sikker på, at jeg ikke har overvægt, så kameraet tipper. Sådan der. Lidt væk med denne her. Den tipper stadigvæk. Jeg skubber jer lidt ned. Sådan der. Godt. Og frem med de her. Så kører det. Her der har jeg en strikkeprøve, hvor jeg hernede, og den er strikket frem og tilbage. Hernede, der har jeg strikket helt almindelig vrang. Og heroppe, der har jeg så strammet min vrangmaske lidt til. Og noget af det, du kan se, det er, at hernede, der er min strik frem og tilbage på pinden faktisk en lille smule ujævnt. Hvor herop der er det meget mere jævnt. Og nu vil jeg vise dig, hvordan. På min strikkeprøve skal jeg skynde mig at tilføje, der har jeg kantmasker i hver side. Og jeg er jo ikke gået op i pind. Hej, er det velkommen til. Jeg er på ingen måde gået op i pind. Det er de samme pinde, jeg strikker på, og det er med det samme garn. Så. Sådan her. Først så strikker jeg lige tre helt almindelige retmasker, for jeg har min kantmasker herude, for det krøller ind. Sådan der. Og nu skal vi så til det. Det man gør, det er, at man, ligesom man normalt ville, så gør man klar til vrang. Men i stedet for at strikke den helt almindelig, så skubber man den indenunder. Og jeg viser jo altså alle masker hen, fordi det er live det her, og jeg skal vende og strikke den anden side. Og når jeg har strikket den her maske her, så strammer jeg også lige en lille smule herom. Sådan her. Og det, som den kvikke strikker allerede nu har regnet ud, det er, at maskerne de jo så ligger drejet op på pinden. Og hvad så på næste pind? Det skal jeg nok fortælle. Men den her lille bitte ekstra øvelse her. Og ja, det går lidt langsommere, men det kan jo være, at du strikker rundt. Og så har du i nakken bare lige behov for at strikke frem og tilbage på pinden, og der skrider din strikkefasthed helt vildt. Det gør den i hvert fald for mig. Så det går jo ud fra, at den også gør for rigtig mange andre, eftersom jeg nu lever af at strikke. Så, hvad hedder det? Og så kan det være rigtig rart at kunne nogle forskellige teknikker til, hvordan man nu lige kan få strammet den her vrangmaske her lidt op, for det er ofte den, der er problematikken. Jeg skal skynde mig at sige, at det her det er bare et lille bitte udpluk af en lektion i min medlemsklub, min strikkemedlemsklub, som jeg starter her i uge 16. Og jeg har linket til medlemsklubben her ovenover. Og nu kommer jeg ind i mine kantmasker, fordi jeg snakker. Sådan der. Godt. Så kan du se nu her, når jeg vender, det er også rigtig tydeligt at se for det utrænede strikkeøje, når jeg har mine retmasker liggende her sammen med. Det er, at de her masker her, mine vrang, dem jeg strikkede vrang før, de ligger drejet på pinden nu. Og nu skal jeg vise, hvad du så skal gøre, når du skal strikke tilbage. Sådan der. Velkommen til alle jer, der ser med live. Og det er jo dejligt at se, at der er mange kendte ansigter med her. Det er skønt, at I lige har tid til at kigge ind her sammen med mig. Sådan her. Strikker jeg tre masker, og se, så kommer du hen, og det er tydeligt at se, at den ligger drejet her på pinden, fordi det bagerste ben er pludselig forrest. Det bagerste ben skal jo normalvis ligge sådan her, når man strikker. Nu kan jeg bare strikke den her helt almindelig, men der er jo ikke nogen, der gider at sidde og dreje sådan frem og tilbage med masken. Det man gør, det er, at man bare lige strikker herom bag i. Sådan der. Så man strikker bare ind i det ben, der er forrest, kan man sige. På den her måde her, der får du altså strammet din vrangmaske rigtig flot op, og du kan også se strikkefastheden her, den bliver faktisk rigtig fin og jævn. Og vrangmasken her, den bliver en lille bitte anelse kortere. Så det her, det kan være en god måde at se med på her, eller se med på, siger jeg så, fordi jeg siger, ser at Adi, hun skriver, godt Ditte, eller Gitte, du ser med. Det er en god måde at få strammet sin vrangmaske op på.
Her de næste par dage, der vil jeg give lidt flere tip til det med strikkefastheden. Og i min medlemsklub, der får de et meget langt materiale, der handler om strikkefastheden, hvordan man kan få den til at passe. Den her, den er nemlig perfekt, når man strikker vendepinde. Connie spørger, om man kan bruge den, når man strikker vendepinde. Det er den nemlig. Den er super perfekt. For de fleste af os, vi strikker fint, jævnt og glat, når vi strikker rundt. Og hvad hedder det? Og så, så bliver det lidt et problematik, når vi så skal til at strikke frem og tilbage, så bliver pindene, eller masken, den kan blive lidt for lang. Så kan det her, det kan være en mulighed, hvis masken er for lang. Lone, hun skriver, hun har ofte det modsatte problem, når strikkefastheden ikke passer i bredden, eller når strikkefastheden passer i bredden, så er den for kort i længden. Ja, så er det en helt anden problematik, og den kommer jeg faktisk ind på senere på ugen. Så det er bare med at se med her på kanalen, og hvis man tænker, at der er meget i sit strik, man godt kunne tænke sig at forbedre, så kan man jo melde sig ind i min strikkeklub. Der er 3 måneder, hvor det hele det handler om at blive bedre til at strikke. Jeg vender lige kameraet igen, så vi kan se på. Jeg kan jo se jer lidt, og I kan se mig rigtig meget, for det er jo mig, der har den store skærm. Men jeg kan se jeres små, hvad hedder det til nogen? Jeres badges, jeres profilbilleder, dem kan jeg se. Så, men i medlemsklubben, der er en af de ting, som jeg har nemlig spurgt dem, der allerede har købt deres plads, har spurgt, hvad kunne I godt tænke, at det skal handle om? For det er rigtig meget på deltagernes præmisser. Uge for uge, så sker der nogle nye ting, og rigtig mange af deltagerne, de har sagt, det er virkelig problematisk, når jeg laver sådan en strikkeprøve, så passer den bare aldrig. Enten er den for smal, eller også er den for bred, og hvad gør jeg? Så det er sådan en af de små ting, som vi kommer ind på. Vi kommer ind på finish, vi kommer ind på, hvad var det mere, som der er efterlyst allerede nu? Det er at strikke forskellige typer af vendepinde. Det er også på programmet forskellige monteringstip, opslag, aflukninger og kanter. Det er nogle af de ting, at vi kommer ind på. Så det er det. Addie, hun siger, at man kan også bare gå lidt ned i pind. Det kan man nemlig. Det kan man. Men det er ikke altid, man lige tænker, at man lige vil gå ned i pind, fordi det bare drejer sig om et par pinde måske. For mig der er det rigtig godt at kunne en masse forskellige ting, når det drejer sig om at kan gøre mit strik meget bedre. Og det var også det, den her lille video her, den skulle demonstrere. Det var en af mange måder, som man kan stramme sin orangemaske op på, for at strikket det bliver lidt kortere i højden, når du strikker frem og tilbage på pinden. Hvis du nu strikker rundt, så strikker du jo bare ret hele tiden. Så virker den her altså ikke helt. Så, men det her, det var en lille bitte snip af, hvad det er, at det med strikkefasthed, det handler om inde i min medlemsside. Og det er nemlig den første uge på medlemssiden, eller i min medlemsklub. Den skal handle om strikkefasthed og hvad vi kan gøre for at få den til at passe. Her senere på ugen, så går jeg igen på, hvor det handler om, hvad man så gør, når maskerne de er lidt for korte. Hvad gør vi så? Så men tusind tak for, at du så med her. Og ovenover, der er der link til min medlemsklub. Del den her video her med dem, du tænker kunne have brug for det. Fin top, jeg har på, siger Heidi. Det her, det er simpelthen en Helga Isager af Mimono. Den hedder Lavender. Den er super fin. Det er en af mine favorit bluse poncho, og den har jeg haft siden 2005. Den er oldgammel. Fantastisk, og det var mens Inga, hun havde butik inde i Jægersborggade i København. Så hun har også regnet den lidt om til mig, så den passer til mig. Så, og Connie, hun skal i gang med at strikke vendepinde nu, og der kan den nemlig sagtens bruges. Tusind tak for, at I så med. Vi ses. Ha' det godt.